Velkommen til Kaffedeli.dk. Jeg vil her demonstrere, hvordan man brygger en kop espresso på en semiautomatisk espresso-maskine. Det første man gør er at fylde vand i vandbeholderen. Husk altid at bruge frisk vand, da det giver det bedste resultat. Dernæst tænder man for maskinen, og en rød lampe indikerer, at maskinen varmer op. Når lampen skifter til grøn, er maskinen klar til at brygge. Dernæst afmonterer man filterholderen, og i det her tilfælde vil jeg vise, hvordan man brygger et enkelt skud i en enkelt kop espresso. Til det anvender man malet kaffe, enten købt færdigmalet, eller kaffe man selv har malet i en kaffekværn. Til et enkelt skud espresso anvender man 7 gram malet kaffe. Kaffen fordeles jævnt rundt i filterholderen, som man har placeret på et underlag for at beskytte sin bordplade. Dernæst tager man en stamper, som bruges til at komprimere kaffen med. Det har den fordel, at når kaffen komprimeres jævnt, så trækker vandet lige meget igennem over hele fladen, og bønnerne udnyttes optimalt. Hvis ikke man anvender en stamper, så vil kaffen være forskelligt komprimeret, eller slet ikke komprimeret, og de steder, hvor kaffen er mest løs, vil vandet trække igennem først, og slet ikke udnytte bønnerne i samme grad, som når kaffen er komprimeret. Stamperen placeres oven i sin filterholder, og man presser jævnt med et tryk på ca. 20 kg. Afslutter med et lille drej og tager sin stamper væk. Hvis man vil have en fornemmelse af, hvad et tryk på 20 kg er, kan man placere sin stamper ovenpå en badevæg, for eksempel med viser, hvor man så kan se viserens udslag. Herefter monteres filterholderen i espressomaskinen. Så anvender man en espresso-kop, en lille kop, som er opvarmet. I det her tilfælde er den opvarmet via kopvarmeren på toppen af maskinen, som er en metalplade, der varmes op, når maskinen tændes. Koppen placeres under filterholderen, og når man tænder for sin maskine, begynder den at lave et tryk, der brygger espressoen. En espresso svarer til 2,5 centiliter, og man stopper maskinen manuelt, når man har, hvad der svarer til 2,5 centiliter. Vil man lave en dobbelt espresso eller 2 kopper, stiller man dem ved siden af hinanden. Sådan. Da espressoen kommer ud i 2 stråler. Man kan også lave en dobbelt espresso ned i 1 kop, og dermed få en større mængde. Den færdige espresso har en fin creme på toppen, som kaldes en crema. En espresso, den skal drikkes med det samme. Der har den bedste karakter, største smag, mest kraft. Hvis ikke man er vild med espresso, som jo er en noget stærk kaffedrik, så vil man bruge et lidt større glas eller en større kop, og så lade maskinen køre noget længere tid, og så på den måde brygge en mere almindelig kop kaffe. Selvom man gør det på den måde, så får man fortsat cremaen på toppen af kaffen, da det skyldes den måde, som man brygger kaffen i en espressomaskine. Vil du vide mere om espresso-kaffe og andre kaffespecialiteter og maskiner, så prøv at klikke ind på Kaffedeli.dk. Du er også meget velkommen til at kontakte os, hvis du har spørgsmål. Og ellers så
God fornøjelse med din espressobrygning.